Det er nok ikke lige det, jeg godt kan lide at kigge på. Det er måske ikke det mest romantiske forhold, de har. Altså, jeg synes ikke, de er søde sammen på nogen måde. Jamen, hun ser da ikke særlig køn ud, synes jeg. Det er et meget spøjst par. Deres forhold er virkelig fucked up. Altså sådan, at det virker ikke til, at hun kan lide ham overhovedet. De virker ikke som om, at de passer sammen. Han har virkelig noget grimt skæg. Jeg synes ikke, det er et godt par. Den ene er rigtig grim. Rigtig grim. Den anden ret lækker. Det må jeg simpelthen sige. De fucker også op hele tiden. Fuck right in the pussy. Det kan jeg ikke lide. Den ene bare er komplet idiot, og den anden egentlig bare er ham, der styrer tingene. De er sgu lidt spøjse. Og der er den ene, så han er lidt mere vældigt af alle andre. Alle andre kan meget bedre lide ham end de andre. De er meget vulgære. Den ene, han er sådan lidt, han er lidt højrøvet. En af dem er meget ond.